Det er mig og Rasmus, vi spiller Modern Warfare 3 på Xbox, men der er ikke så god kvalitet. Men lev med det, og vi spiller survival. Mission. Og der, vi owner helt vildt. Yeah. Man kan nok ikke sige så godt, men lev med det. Vi må lære at leve med det. Måske når vi kommer ind i spillet, man kan se det lidt bedre. Og jeg er øverst. Okay. Okay, man kan godt se det lidt, men det er nok ikke så godt. Og det er mig, der er øverst, og Rasmus han er nederst. Nu er vi owner, mand. Høsvin. Og vi tager nok lige mobilen, inden man starter, så tager vi nok lige mobilen op til hurtigt, så I kan se, hvilke våben vi har sådan noget. Ikke også, Rasmus? Jo. Nå. Nu kigger vi lige. Jeg har en deagle. En deagle og en shotgun, og han har det samme. Ja. Prøv lige at komme mig ind. What? Hvor er de? Kommer her. Headshot. Og for helvede. Jeg får skud på. Jeg sagde nok, at det var en gaming channel i den anden video, men nogle gange vil vi nok lige filme det lidt. No dislike. Godt det der. Nu er der pause igen, så vi kan lige... Hov. Jeg har stadig det samme. Ja, han har stadig det samme, og jeg går bare rundt og kigger. Jeg har ikke købt noget. Start. Hov. Jeg skal nok tage en hund. Der kommer hunden nu. Ramt ham. Der. Hun er stadig i live. Fik ham. What? Nej, for hunden. Godt det der. Jeg kan en flashbang derude. Jeg fik hunden. Vi bliver her. To sekunder. Vi glemte at gemme, fordi de slukker sig nu. Kommer ikke så højt level mere. Mega nederen. Okay. Hvad er det, du laver? Jeg skal lige prøve noget hurtigt. Okay. Jeg har en idé.
Han er level 37, og jeg er kun level Når vi 40. filmer en til, hvis vi gør det, så tager vi skoene og sætter over og filmer, okay? Okay, er du klar? Ja. Du kaster en granat. Jamen. Nej, for en. Åh shit, det dør snart, ja. Ja. Godt. Du skal flere penge end mig. Nej, næsten. Kom her. Team, large enemy force moving towards your location. Oh crap. Pas på flag. Nej, jeg vil have flag. Undskyld. Åh shit. Jeg dør snart. Hvis vi dør nu, så er det med en pinligt, og så filmer vi det endda. Bare skynd dig at løbe. Vi klarer det. Forces eliminated. Good work, team. Det var krafttegnet til. Ja. Når vi kommer på 10 minutter, så slutter vi den, og så laver vi en part 2. Okay? Er du klar? Når det er 10 minutter, så laver vi en part 2. Hvad skal jeg bruge først, ikke? Ja. Jeg byttede min bil. Enemy forces heading your way. Jeg har ikke flere granater eller noget.